Nu er vi her ved indgangen til udstillingen. Ja. Og Jim, vil du fortælle lidt om dine dragter her? Ja, det er sådan så, at de fleste af dragterne i den her udstilling har jeg selv syet. Og de er faktisk syet til udstillingen her. Fordi at det var sådan, så jeg lavede jo først den her bog med konger og dronninger. Men mange af de dragter kunne ikke udstilles, så jeg blev nødt til at lave dem igen, så de kunne tages ordentligt på. Og en af dem, jeg har lavet, det er her. Det er Frederik den 5. Det her, det er en kopi af en dragt, som er malet på et maleri af Gustav Pilo. Og den er egentlig oprindeligt lyserød, men jeg synes simpelthen, det var en lille tand for svanset med en lyserød dragt til kongen. Så jeg har lavet den lyseblå, for vi ved, at de her farver har han også gået i. Det er lavet efter samme snit med posebukser og alle de her, hvad hedder det, blonde og sådan noget, som han havde. Og så har den selvfølgelig også en elefantorden, for det havde Frederik også. Men den er lavet i fimulær, som er bagt i ovnen og malet, fordi jeg kunne ikke lige få lov til at udstille en elefantorden på den her måde. Og den smukke, smukke kjole her af Anne, eller Louise af Storbritannien, det er faktisk et udlån fra Nationalmuseet, deres dragtsamling. Så de var meget søde og låne os denne her, som passede i tiden. Ja, tak. Jeg synes, vi skal gå videre og se den aller første scene, der hedder En kongelig fødsel. Og Michael står der ved scenen, og vil du fortælle lidt om, hvad der sker her? Jamen det vil jeg gerne. Altså her bliver man jo inviteret indenfor i hvad man kan kalde en form for enevældigt totalteater. Deraf scenografien, altså det minder om en teaterscene, det vi ser her. Fordi det var sådan enevælden var, det handlede om iscenesættelse af magten. Og det vi ser her, det er simpelthen iscenesættelsen af den nyfødte senere Christian den 7., som ligger i vuggen herovre. Det var sådan, at til den her begivenhed, der stod København på den anden ende, og alle, der var noget ved musikken i København, de blev inviteret ind på slottet og skulle ind og i audiens hos den her nyfødte kronprins. Og det er simpelthen den historie, vi ser foldet ud her. Alle mennesker, de stod ude i forgemakket i audienssalen, og så kunne man skue ind i dronningens sovgemak, som jo var et offentligt rum på det her tidspunkt. Det skal man lige huske. Til hver scene, der har vi knyttet en lydfortælling. Og af coronahensyn, der har vi været nødt til at flytte de her lydfortællinger fra hørebøffer og til telefon. Hvis man downloader vores app, når man kommer, så kan man gå ind i appen og simpelthen høre de her lydfortællinger, som vi opfordrer alle, der kommer og ser udstillingen, til at huske deres mobiltelefon og huske høretelefoner, så man i udstillingen vil kunne opleve de her lydfortællinger, som udfolder de enkelte scenarier. Og nu kommer vi jo faktisk til kongerækken. Alle 110 fotografier, som Jim har lavet, og det kan vi se hele vejen ned her. Jim, kan du fortælle lidt om? Det kan jeg. De hænger hele vejen ned her. Og når man ser hele vejen ned igennem, så kan man jo se, at dronning Margrethe, hun står jo simpelthen på en lang, lang stige af mennesker. Det her, når man siger kongerækken, så tænker man ikke, at det er så mange mennesker, så mange hustruer også, fordi de her MeToo-tider skal vi jo også huske. Kvinderne, de er jo lige så vigtige, og ofte er de faktisk mere interessante end mændene. Men vi starter simpelthen ved Gorm den Gamle. Vi kunne godt have startet tidligere, fordi han havde jo også en far, som vi godt nogenlunde har det knud, ved hvem er. Men vi ved faktisk ikke så meget om dem. Vi ved, vi ved ikke engang, hvor han kommer fra. Det kan være, at han er engelsk. Det kan være, at han er svensk. Det kan være, at han er dansk. Vi ved det ikke. Men han er den sidste af de store hedningekonger, og det vil sige, at han sidder selvfølgelig med et hestekranje i hånden, fordi dengang var hesten et symbol på hedningene, når man ofrede hestene. Det stopper man jo med i kristendommen. Så derfor sidder han med det, og hans hustru, går jeg ikke alle sammen igennem, jeg tager bare her i starten, hans hustru Tyra, som vi alle sammen kender, som den store, stolte danske kvinde. Hende ved vi heller ikke noget om. Vi ved heller ikke, hvor hun kommer fra. Men hun sidder med et horn, fordi at vi ved, at kvinderne, det var dem, der på, både på gotlandske billedsten og på små figurer, så er det kvinderne, der bærer drikken frem som en velkomst til gæsterne. Og så fremdeles op igennem har vi så alle sammen med hver deres attributter, som du gerne skulle fortælle noget om, hvem de var. Kan du fortælle lidt om, hvorfor du har lavet de her fotografier med nulevende modeller? Ja. Hvad er ideen med det? Hele ideen er, at jeg har kigget på masser, fordi jeg selv elsker den kongelige historie. Så jeg har kigget på alt, hvad der findes, at jeg kunne komme i nærheden af kongerækkebøger. Der er også lavet nogle fine, fine bøger i 1700-tallet omkring kongerækken. Men der bliver hele kongerækken, og det er aldrig dronningerækken, det er aldrig deres hustruer, det er kun kongerne. Der bliver de altid tegnet ind i sådan et 1700-tals perspektiv, så de sidder i 1700-tals tøj. Og det passer jo ikke, Gamle sagde jo ikke i 1700-tals tøj.
Så der er aldrig nogensinde lavet et forsøg på at sige, okay, hvem har vi fra Gorm til Margrethe, og hvordan så de ud? Hvad for noget tøj kunne de reelt set have haft på i deres samtid? Hvad kunne det være for nogle smykker, de havde på? Og der er jo i den grad gået ned i både møntportrætter og nogle af genstandene, man ser på billederne, vil man jo sige, jamen Svend Estridsen havde bestemt ikke sådan et diadem på, han ligner en idiot. Men det havde han altså, for det havde han faktisk på en mønt, som er godkendt af ham selv, så han i hvert fald har kunne genkende den her genstand her. Og det var egentlig årsagen, at jeg ville prøve at gøre den forståelig, også fordi jeg er en generation, hvor vi husker billedligt. Jeg kan ikke huske kongerækken på at sidde og ramse den alle sammen op, men jeg kan huske det på de billeder, der bliver skabt, fordi jeg selv tager selfie og sætter på Facebook. Så det her, det er et visuelt fortælling om, hvordan kongerne kunne have set ud, så man måske husker dem bedre. Ja. Jeg synes, når man kommer ind i udstillingen, så skal man stille sig herover i det her hjørne, hvor Jim lige stod, og så skal man kigge nedad. Fordi så bliver man slået af, hvor sindssygt mange konger og dronninger, der er tale om. Og det gik i virkeligheden også først op for mig, da jeg kom ind i det her hjørne, da vi var ved at være færdige, og alle stilaser og sager, det var væk. Og får det der vy nedover, og ser, hvor ekstremt mange mennesker det i virkeligheden drejer sig om, og hvor ekstremt mange livshistorier. Jo, og spændende, at det er én familie. Altså, det er jo ikke ligesom det russiske dynasti, der med Ivan den Grusomme stopper. Der stopper hele faktisk vikingeslægten, Rurikslægten, og går over til Gudinofferne, og så senere til Romanofferne osv. Det her, det er én slægt. Så kommer der nogle Oldenborg, og der kommer nogle Glücksborg, men i bund og grund, så kan de alle sammen ledes tilbage og gøre krav på at nedstamme fra Gorm den Gamle. Det, vi træder op i her, det er simpelthen en af de helt store Danmarks historiske begivenheder, som foregik lige netop her på Koldinghus. Det er en af de helt store kærlighedshistorier i Danmarks historie, men det er også en historie om forbuden kærlighed. Fordi det er nemlig historien om mødet mellem Anne-Sophie Reventlow og Frederik den 4., som på det her tidspunkt er gift med Louise af Mecklenburg-Güstrow. De her to mennesker, de mødes simpelthen her på Koldinghus til et maskebal. Der er pest i landet. Kongen ligger i krig. Der er sådan set problemer nok. Kongen vil også tækkes adelen. Derfor holder han et maskebal her på Koldinghus. Og til det her maskebal, der møder han den her pure unge Anne-Sophie Reventlow og forelsker sig pladask i hende så meget, at han efter et år faktisk, ifølge legenden, bortfører hende fra hendes hjem på Clausholm Slot og tager hende til... Ud gennem et vindue. Ja, det er der nogen, der siger. Ja. Den her dragt her, den er lavet til, lige præcis til udstillingen her til Frederik den 4. Og der har jeg været i Indien for at hente stof, fordi det er sådan, så når man skal lave de her dragter, der skal ligne de rigtige, så nytter det ikke noget at gå i stof 2000, fordi der kan du ikke få den fede silke, håndvævede silke med ægte guldtråde. Og det kan du altså kun i Asien og især i Indien, fordi der håndvæver de stadigvæk. Og i Indien er det sådan, så genbrug, det er noget, vi ikke rigtig kan lide, men vi gerne have nyt. Så de gamle 8 meter sarier i fed silke med guldbroderier på, de koster ingen penge. Så jeg flyver gerne til Indien og går på markedet og støvsuger dem her. Og derfor så er dragten også fuldstændig, som man ville kunne have set den i 1700-tallet, fordi den er lavet med de samme broderier, lavet på samme måde, som man kunne gøre dengang. Det er simpelthen håndvævet silke, det her. Og det er som sagt ægte guldtråde, der er i. Så den er lavet fuldstændig som en dragt, som Frederik den 4. han ville kunne have båret i samtiden. Og over bagved herovre, der står hun så, hans hjertens udkårne. Og vi ved ikke særlig meget om, vi ved jo en del om Anne-Sophie Reventlow, vi ved heller ikke så meget om, hvordan hun ser ud. Vi har en masse portrætter. Det hænger der blandt andet på Brahe Trolleborg, som hendes bror ejede. Men vi ved faktisk ikke, hvad for en hårfarve hun har. Der står et sted, hun havde mørkt hår, men på alle billeder er hun faktisk portrætteret med lyst hår, fordi parykker jo var moderne. Og den kjole, jeg har lavet her til billedet og til udstillingen, det er en kopi af en kjole, som hænger på et maleri på Brahe Trolleborg, hvor hun er blevet gift med Frederik, og har Frederiks monogram og hendes monogram slynget sammen, broderet i diamanter på brystet. Mm-hmm. Så det har været en kjole, som har været så hysterisk dyr. Mm. Og det er den, der er lavet hertil med samme slæb og alting, som hun havde på. Yeah. De sko, hun har i hånden, og den bibel, der ligger, eller bønnebog, der ligger på bordet omme bagved, det er jo ikke bare hvad som helst. Fordi herovre i morgentrøen ved siden af, der har Ove og Annette Reventlow Morier været så søde at låne os skoene og Bibelen, fordi det har faktisk været Anne-Sophies eget. Og det her, det er hendes sko fra 1728. Og
De har simpelthen været opbevaret på Brahe Trolleborg Slot lige siden, fordi som sagt, hendes bror ejede det. Og det samme med hendes bønnebog, med hendes monogram her. Så det er nogle personlige ejendele, som dronningen hun selv har haft i hænderne, og så har tænkt, ja, de sko, det er ligesom vi andre, vi engang glemmer et par sko rundt omkring. Det er åbenbart været sådan man godt kunne glemme, uden at man skulle have dem tilbage. Der er nok taget noget fra, for man må formode, at de har haft store diamantspænder på, som man havde i den her tid her. Men nu står de tilbage med deres sølvbroderi. Yes. Så nu har vi hørt om en kongelig fødsel, der var kongelig uddannelse, som vi sprang over, kongelig kærlighed. Og her har vi en ny scene, der handler om karriere. Ja, men her er det jo oplagt, at vi har valgt Margrethe den Første, altså måske den største regent i Danmarks historie, som centrum for den her fortælling, vi gerne vil folde ud her. Det er jo hende, der ligesom er hjernen bag oprettelsen af Kalmarunionen, det vil sige samlingen af Danmark, Norge og Sverige under én konge. Og jeg siger konge, fordi Margrethe var jo ikke regerende dronning. Hun lød en titel, som hedder noget i retning af fuldmægtig frue og husbond. Det var en titel, man opfandt til lejligheden for ligesom at give Margrethe bemyndigelse til at regere over de her riger. For det var de facto det, hun gjorde. Først gjorde hun det igennem sin søn, som desværre døde ganske ung. Og sidenhen igennem sin adoptiv søn, kan vi kalde ham, Erik af Pommern, som var søn af hendes niece. Men det, vi gerne vil visualisere i scenariet her, det er simpelthen den her trappe, vi kalder den magttrappen, og på trappen kan man læse om Margrethes vej til magtens tinder. Og når man kommer og besøger udstillingen, kan man jo bevæge sig op og sætte sig på scenen og på tronen herop, og så kan man skue ud over det her kort, som er nede på gulvet, hvor man kan se Kalmarunionen. Og det er vores dygtige tegner Thomas, der har lavet det her fantastiske kort efter et kort fra 1500-tallet, fordi kortene i 1400-tallet, dem vil vi aldrig nogensinde i dag kunne aflæse. Det er simpelthen streger i alle mulige retninger. Og herovre ved siden af, der står en kjole, jeg har lavet til udstillingen til Margrethe den Første, og hendes meget smukke brudekjole i smuk guldbrokade, den står i domkirken i Uppsala, så den kan vi desværre ikke have i Danmark, og den vil vi jo selvfølgelig gerne have tilbage på et tidspunkt, Sverige. Men jeg har lavet en kjole, som ikke er den, fordi hun blev gift som 10-årig. Er det ikke 10-årig, Michael? Jo. Og den er så lille her, altså. Det er et barnebrød. Det bryder vi os ikke om. Men vi bryder os om voksne kvinder, så derfor så har jeg lavet en kjole, som er lidt i samme stil som hendes brudekjole. Og den er også igen i det her håndbroderede silke her med en masse guldtråd. Og herovre bagved har vi hende så i al hendes magt og vælde med den hårpynt og krone, der ligner det, hun har på i Roskilde Domkirke. Det, der så er her, det er, at hun er gravid. Men dronning Margrethe den Første var altså kun gravid som 17-årig. Man kan godt se, at Inger, der er model, ikke er gravid. Problemet var, at hun var også gravid, eller hvad hedder det, model i bogen. Og Inger, hun er altså 47 år, men var gravid. Hun har så fået sin lille søn, som vi ikke ved, hvad skal hedde endnu. Men det kunne vi jo ikke tage væk hendes mave. Så vi gjorde altså en dyd ud af det, og så har retuseret hende lidt yngre, så hun ikke ser 47-årig ud. Ja. Men vi er jo lige her ved siden af Margrethe den Første i kongerækken her. Er der noget særligt, I vil bemærke her? Jamen altså, jeg synes jo, det er interessant det her med de stærke kvinder, fordi at det er noget, der er særligt kendetegnende for middelalderen, og faktisk også helt op i renæssancen. Ikke? Det her med, at der er nogle ekstremt magtfulde kvinder, der ligesom gør sig gældende i dansk politik, og især her i kongerækken. Altså, vi kan jo bare tage sådan et eksempel som Erik af Pommerns hustru, altså Filippa. Hun bliver sådan set den, der overtager tøjlerne for Margrethe, fordi Erik af Pommern kan faktisk ikke ret godt finde ud af at være konge. Og Filippa er faktisk den, der holder sammen på Kalmarunionen, fordi hun opholder sig i Sverige og holder den oprørske del af unionen i skak. Men da hun så dør, så mister Erik simpelthen grebet, og det ender simpelthen med, at han opsiger sin stilling som konge. Og så slår han sig ned som sørøver på Gotland i stedet for, så det er jo noget af en fortælling. Og hvordan er det nu med Filippa? Hun er Plantagenet, det vil sige, hun er engelsk. Hun er Philip, en eller anden af Filippernes søster, tror jeg. Så hun kommer også fra det store, magtfulde engelske dynasti og kommer herover til det lille Danmark, som jo så på det tidspunkt ikke er så lille for at være med ruler sammen med sin mand. Og det fortsætter jo i en perlerække her, fordi vi kan jo bare gå videre til Christoffer af Bayerns Dorothea af Brandenburg. Altså, der taler vi også om en meget, meget ung kvinde, der bliver gift
med overtageren af den danske trone efter Erik af Pommern, der vælger man så en helt anden gren af familien til at komme og overtage det, og han bliver så gift med Dorothea af Brandenburg, som i øvrigt er ærkefjende af dem fra Pommern. Så det er sådan et helt politisk gifte, man får der, men det der er med Dorothea, det er, at hun ikke kun gift med én konge. Nej, nej, hun bliver sandelig også gift med Christoffers efterfølger, Christian 1. Og det er der simpelthen en grund til. Det var fordi, hun havde fået forhandlet så kæmpestor en medgift, så da det er så kæmpestor en enkepension. Så da hendes mand dør, der er hun faktisk kun 18 år. Så at en tredjedel af kronens gods og penge, de ville være væk, hvis det var sådan, hun ikke blev gift med den næste konge. Så det skete jo lykkeligvis, men hun er også interessant, fordi det er faktisk hende, der får oprettet Københavns Universitet. Fordi at hendes og ikke mand, hendes mand. Hendes mand har tit fået æren for det, men det er faktisk Dorothea, der er nødt til at rejse efter manden til Rom for at få oprettet det her universitet. Og Dorothea er jo coronasikret her med en vidunderlig et mundbind, og det er simpelthen fordi, at hun på et maleri på Nyborg Slot, en anetavle, der har hun simpelthen det her mundbind på, så der lod jeg simpelthen, at jeg lavede simpelthen det her mundbind, og havde foran hendes ansigt, selvom det var helt mystisk, men sådan så man altså ud dengang. Helt ultrakort, så har vi det, vi har kaldt en kongelig rivalisering herinde, og det er simpelthen rivaliseringen mellem Leonora Christina og Frederik den 3.'s hustru, Sofie Amalie. Og de to kvinder, de har sådan set en livslang rivalisering bag sig. Vi vil ikke gå dybere ind i det. Længere inde i scenen, hvor vi ikke lige vil gå ind, der venter der en overraskelse. Man kan sige så meget, at det er en druktur med Christian den 4. Jeg vil altså godt lige sige her, fordi det synes jeg er så vidunderlig en historie. Det man ser her, det her mærkelige, usammenhængende ting, det er simpelthen fordi, at da Sofie Amalie, og den har jeg historie fra Michael, hun skal krones, så et par dage inden kroningen, der går Leonora Christina ned til guldsmeden og siger, må jeg ikke godt lige prøve den der krone, den er der bagen. Og der er ikke nogen, der siger nej til Leonora Christina, hun er jo datter af Christian den 4., så det gør man ikke. Og hun tager kronen på, og whoop, kommer hun til at tabe den, så den smadrer, og den ikke kan nå at blive færdig. Og det er det, man ser her, at den er fuldstændig fragmenteret, men når man så stiller sig fuldstændig rigtigt, så er kronen. Så det var en lille genistreg fra en meget, meget sur rivalinde, der gerne ville have, at hendes rival ikke fik noget opmærksomhed ved kroningen. Så fik hun sådan en sammenflækket et eller andet krone, midlertidig krone i stedet for. Det, vi har valgt at fortælle her, det er simpelthen historien om Knud den Hellige. Nu den hellige, han er jo en af de konger, der kommer fra skade og bliver slået ihjel, mens han er konge. Vi har herovre bagved, der kan man se en tavle over de konger, der er blevet slået ihjel, mens de regerede. Og så tænker man, gud, ja, vi har hørt, at der var så mange kongemor i middelalderen. Det var der også. Men det ser jo ikke ud af meget, det der. Men det, man skal tænke på, det er, at rigtig, rigtig mange er døde i den der magtkamp om kongemagten. Så kongerne er jo tit dem, der vandt det her magtopgør, som var i gang. Knud den Helliges historie går kort og godt ud på, at han bliver jaget vildt, fordi han træder en masse bøn over tæerne. Han bliver jagtet ned igennem Jylland, over til Fyn, over til Odense, bliver dræbt i Sankt Albani Kirke og bliver begravet derovre. Så går der nogle år, så finder man ud af, at det kunne egentlig være meget smart, hvis man nu fik en helgen ind i kongefamilien, og i øvrigt så munkene over i Odense, de kunne også ret godt bruge en lokal helgen. Så man bliver enige om, at der begynder at ske under ved Knuds grav, eller måske gjorde der, det kan man ikke vide. Men det man gør, det er så, at man graver Knuds knogler op, og så skal de igennem sådan en prøve med hellig ild, hvor det skal testes, om den her mand nu virkelig var hellig. Og den her prøve, den falder så heldig ud, at de her knogler, de ikke tager skade af ilden, og så bliver han selvfølgelig gjort til helgen, og bliver puttet i et reliefieskrin, så man den dag i dag kan se under Odense Domkirke. Ja, hvis man gerne vil se nok den eneste konge, man kan se de jordiske rester af, så er det jo Knud den Hellige i domkirken. Man kan bare gå ind, der er gratis adgang, gå ned i kælderen, og der ligger han. Og på væggen, der hænger det meget, meget smukke ørnetæppe, broderet ørnetæppe, som så her er genskabt af Georg Jensen Damask. Og det var hans kone Adele af Flanderen, der højst sandsynligt har taget det med hjem til Danmark fra en tur til Byzans. Vævet i silke, og det bliver hans jordiske rester så svøbt i, og det har vi så genskabt hernede i den her, som faktisk ligner den kiste i stil med, som han ligger i Odense. Yes. Og nu er vi jo kommet til afslutningen af kongerækken, og det vil sige, her har vi jo også Margrethe den anden med. Hun er der oppe, ja. Og Jim, kan du fortælle lidt om, hvordan
du har fundet modellerne til dine 110 fotografier. Det er sådan, så når jeg har over 200.000 følgere på sociale medier, så har man en stor gruppe at vælge imellem. Og det ved alle, der sidder derude og følger nu, højst sandsynligt, at jeg engang imellem lægger et billede op, og så siger jeg, hvem ligner ham, og hvem ligner hende, og så fremdeles. Og Else her, hun havde skrevet at flere gange, kan du ikke bruge mig, kan du ikke bruge mig? Og jeg synes ikke, hun lignede en Grevin Danner, eller hvem det nu skulle være. Men jeg tog alle sammen kronologisk, og det sidste billede, jeg tager, det er Dronning Margrethe den anden. Og den dag skriver hun også til mig, kunne jeg ikke bruges? Jeg synes faktisk, jeg ligner en ung Dronning Margrethe. Og så kigger jeg på billedet, og så ligner hun jo bare fuldstændig en ung Dronning Margrethe. Så alle modellerne er faktisk nogen, der er fundet på Facebook. Mange tak. Jeg synes, vi skal sige farvel og tak. Og tak til jer, fordi I fulgte med. Vi glæder os rigtig meget til at se jer alle sammen oppe i udstillingen. Og husk at skrive ned under her, hvad I synes om hele gennemgangen. Del det med os andre. Ja, og husk jeres mobiltelefon, så I kan høre lydfortællingerne, for de er faktisk rigtig vigtige for at få rigtig meget ud af oplevelsen. Og så kan I også gå ned i vores sal nedenunder og tage en selfie og blive manipuleret ind i Jim Lyngvilds fotografi. Og vi glæder os til at se jer alle sammen, og tak for i dag.